Ja, dag, er det Johnny Hansen? Dag, det er Kasper Christensen. Ja, dag. Ved du hvad, jeg leder efter en pige, der hedder Heidi, som er nede hos dig. Ved du, hallo, jeg kan næsten ikke høre dig. Kunne du skrue lidt ned for det der march-musik, bare lige et øjeblik? Fedt, tak skal du have. Jeg leder efter en pige, der hedder Heidi. Men det er efter, det ved jeg ikke. Faktisk, hvor mange er der nede hos dig, der hedder Heidi? Det er selvfølgelig en del, godt. Ja, men hun er tysker, og så har hun 2 sådan lysflætninger. Det er de alle sammen. Okay, godt. Hallo Heidi! Das ist Kasper, ja? Hallo, ja? Ja, wie geht es? Gut. Ich will dich an eine royales Party invitieren. Ja? Aus die dänische König. Heidi? Heidi, ich kann dich nicht hören. Ist das eine Rottweiler hinter dich? Heidi?